Ja, goddag igen. Vi står lige her udenfor, vi skal lige til at føre lidt af. Og vi har sådan en fin kasse her. Vi har hver dag lidt raketter og... For eksempel en DC-raket. Lidt småt og sådan lidt der. Men vi vil lige starte med nogle Thunder-shots. 3 forskellige. Og vi håber, I vil nyde den. Vi starter her med en Thunder King fra Hjem&Fix. Jeg går lige hen og starter den. Jo, det er fint. Shit, man. Fik du den? Det tror jeg. Okay, så går vi til en single shot. Single shot. Nej. Jo. Der står Thunder shot. Thunder shot. Så det er en Thunder shot. Håber du klarer den. Det var ikke ringen da. Nej, det var den da ikke. Så går vi til den store base. Oh. Og den er kraftig med lang lunde. Helt vildt. Ja, det er imod egentlig. Ja, var det til din bonge? Ja. Gjorde den? Løb, Simon! Jeg kan godt forstå, at der er ikke lunde på den der. Sat med ja.